Mit navn det er Thomas. Jeg arbejder som leder for et robotteam i Novo, som skal udbrede robotteknologi til det meste af organisationen. Vi har arbejdet med cobots i en del år. De sidste 2 år har vi været meget aktive omkring at udbrede cobots-delen. Jeg vil skyde på, at vi i hvert fald har 100 kollaborative robotter i Novo pt. Cobots er en interessant teknologi, primært fordi den giver nogle helt nye muligheder for at interagere med vores produktionsudstyr. En typisk opgave vil være, hvis vi har en eksisterende linje, hvor vi ikke førhen med den teknologi, der har været, har haft mulighed for at installere en robotløsning eller en automationsløsning. Der er den nye teknologi med kollaborative robotter. Den fylder lidt mindre, den er billigere at indbygge, så det er typisk der, vi vil bruge den. Folk ude på sitene har muligheden, dels ved at have nogle robotter selv, de kan lege med, og dels få noget viden fra mere centralt hold. Men det er meningen, at de selv ude på sitene skal finde deres applikationer og få det indført. Det kunne være, hvis de selv sidder med en opgave, som har ensidigt gentagende arbejde, eller de bare kan se, at det vil være smartere at gøre med en robot, så kommer de selv til os og foreslår tingene. På grund af teknologiens modenhed. Vi er ved at se nogle priser på produkterne. De er blevet mere robuste og stabile i deres konstruktion, så tilgængeligheden til robotteknologien og cobots er blevet meget større nu. Jeg tror, at cobots vil være en helt naturlig del gående fremad. Jeg tror ikke, vi kommer til at se det som en speciel ting at have cobots arbejdende sammen med os. Det bliver en lige så naturlig del som at have automatiske produktionslinjer.